Står du over for et byggeprojekt og har brug for hjælp i forbindelse med for eksempel udformning af skitseprojekt, byggetilladelse eller statiske beregninger, så kontakt Peitersen og Pedersen Byggerådgivning. Hos Peitersen og Pedersen har vi alle nødvendige aktører in-house, som er nødvendige for at komme i mål med dit byggeprojekt. Herunder arkitekter, bygningskonstruktører, ingeniører og certificerede brandrådgivere. Kontakt os for et uforpligtende møde. Vi glæder os til at hjælpe dig med dit kommende byggeprojekt.